Vi har haft nogle år med nultolerance, både i hospitalpsykiatrien og i den såkaldte socialpsykiatri. Så vi har utrolig mange eksempler på folk, der er blevet anmeldt for nogle forseelser, som andre mennesker ikke vil blive straffet for, eller højst få en bøde for. For eksempel, man har skubbet til en person, man har forsvaret sig selv imod overgreb og mishandling, man har sagt et par grimme ord til læge eller politi. Det kan føre til en langvarig behandlingsdom på 5 år eller på ubestemt tid. Dem, der sidder og styrer det her med behandlingsdommene, det er Retslægerådet. Hvis man kommer til mental observation, så kan Retslægerådet indstille til domstolen, at man skal have en behandlingsdom. Og hvad sker der bagefter? Ja, nu hvor vi har fået så mange, vi har 2.000 under behandlingsdom. Halvdelen af dem har måske fået det for helt ubetydelige lovovertrædelser. Vi har ikke nogen klar statistik, men vi kan se, at det der stigningen er, det er de ubetydelige lovovertrædelser. Fordi hvis vi ser på alvorlig, meget alvorlig personfarlig kriminalitet, så er der et relativt fald i forhold til normal befolkning. Hvem er det, der styrer det her cirkus? Jeg siger, det er ikke fordi, jeg sådan tror på, teorier om en stor sammensværgelse. Men det, der var pudsigt, at den overlæge, Peter Kram, som hele tiden melder ud, at der er en eksplosiv udvikling i antallet af kriminelle sindssyge, han sidder også som tunge på vægtskålen nogle gange i Retslægerådet og vurderer, at en person på grund af en ubetydelig lovovertrædelse skal have en langvarig behandlingsdom. Og vi har lige set i pressen, at folk kan ikke slippe ud, selvom deres læger anbefaler, at de nu slipper ud dem, der er blevet anbragt.